God aften og velkommen til Tempelridder TV. Mit navn det er Axel Byrum. I aften skal vi sætte fokus på korsridderne og deres krige for at udbrede kristendommen i de muslimske lande. Og derfor har jeg i aften taget en gæst med, Svend Klinge. Svend, du har været korsridder. Du har været på flere ture. Og jeg vil faktisk bare starte med at spørge dig om ting. Jeg vil bare gerne høre, hvordan status er nede i krigen. Ja, lige nu er det jo ikke særlig godt, fordi som de fleste jo nok har hørt, så har tyrkerne trængt ind over grænserne i Rumænien og helt frem til Middelhavet, til det punkt, som der bliver kaldt Sankt Georgs Arm. De har besat mere og mere af vores kristne land, og de har besejret nu 7 slag mod vores kristne, og de har dræbt, og de har taget de kristne til fange. De har hadet vores kirker, og derfor så har de plyndret Guds rige. Ja, og det er selvfølgelig dybt forfærdeligt, og man kan slet ikke sætte sig ind i, hvordan mennesker, der er skabt af vores Gud, kan opføre sig sådan. Og det er også derfor, jeg gerne vil høre, hvordan er de at være i krig med? Jamen, de er simpelthen, man kan sige, de er nogle sindssyge krigere, når man er i krig med dem, og de frygter ingenting. De er simpelthen nogle vantro hunde. De har ikke nogen at se op til. De har ikke nogen Gud at se op til mere, som kan belære dem om, hvad der er rigtigt eller forkert. De har faktisk udviklet sig til det, vi siger, til en gudløs race. Og det er simpelthen et folk, som er blevet besat af djævlen sig selv. Så det er simpelthen frygteligt at være i krig med dem. Ja, jeg kan jo kun forestille mig, hvordan det kan være. Og det er også derfor, at vi har sendt en reporter ned og snakket med en af de her krigere. Og hvis vi lige stiller op til Frederik, så vil han lige snakke med en af de vantro hunde. Tak skal du have, Axel. Jeg står her sammen med Arsmir, og Arsmir, du har en mening om Tempelridder, og hvad er det præcis? Yes, og det den kære Arsmir her sagde, det er, at hvis han havde chancen, så ville han dræbe alle os kristne svin, og sørge for, at Tempelridderne aldrig nogensinde kunne komme tilbage i deres land af ren frygt. Og Arsmir, hvorfor er det, du mener det? Hvad er det, I gør galt? Det han mente her, det var, at de ikke gør noget galt, men det er bare os, der er nogle vantro svin, og han mener bare, at alle arabere skulle til at kæmpe for, at vi skulle dø, fordi vi gør intet godt for verden. Ja, som I kan se her, der er han, ham Frederik snakker med, han er en iskold person, der er intet hjerte, ingen følelse. Man kan simpelthen se aggressiviteten, han taler og være fuldkommen sindssyg. Og det er også derfor, jeg tænker, hvad skal vi gøre? Vi er nødt til at gøre noget. Hvad skal vi gøre for at udrydde den her race, hvis man kan næsten ikke kalde det? Det er et meget godt spørgsmål, fordi de kristne, vi bliver simpelthen tvunget i krig nu. Vi er alle sammen kommet under et stort pres for de her vantro djævler, som raser igennem vores land i øjeblikket. Derfor vil jeg gerne give en besked til det kristne folk. Jeg tror ikke, at der er mange, der tillader, at det her det fortsætter særlig meget længere. Hvad angår denne sag, formaner jeg, eller ikke jeg, men Herren formaner jer, Guds budbringere, til at overbevise alle, både riddere og fodfolk, både rige og fattige, til at kæmpe for at hjælpe med at udstøde den gudløse race, hvor kristne lande, før det er for sent. Jeg sender bud til det kristne folk. Kristus befaler det. Gud har givet den syndsforladelse, som der er garanteret for dem, der drager krig. Derfor skal alle drage krig for at få de her vantro djævle ud af vores land. Og tak til dig, Svend, fordi du gad komme i aften. Det var hyggeligt. Og I må have det rigtig godt derude. Må Gud være med. God aften og velkommen til Tempelridder TV. Mit navn det er... Varmen er du hvad? Varmen? Nej, Fred. Nej! God aften. God aften og velkommen til Tempelridder TV. Den muslimske verden. Derfor har jeg i aften fået en gæst her i studiet. Hans navn er Svend Klinge.
og sætte... Ja... Ej, men jeg skal ned, og så kom ind, og så... Så mørkt.